Jeg er blevet så doven af coronatiderne her og være indespærret derhjemme. Men endelig har jeg lige fundet en lille smule lyst til at lave den her video til jer, hvor jeg scanner mine negativer, så I kan se mit workflow. Velkommen til Noisefilm. Det vi kommer til at scanne i dag, det bliver et 645 negativ, der er skudt på mit Pentax 645 kamera. Jeg kommer til at scanne det ind på min Epson V550. Og jeg kommer til at bruge et plugin til Lightroom, som hedder Negative Lab Pro. Jeg valgte at gå med Epson V550 scanneren, fordi for det første fordi Pau har den samme, og han har sagt god for den. For det andet fordi at mit budget ikke rakt til andet end lige præcis den scanner. Så det er det mit valg er gået på. Jeg var egentlig ikke ude og kigge på så mange andre scannere, simpelthen af den årsag, at jeg havde hørt gode ting om Epson V550, og til den pris, som den ligger til, jamen, så kunne jeg egentlig ikke se nogen årsag til, at jeg skulle prøve at finde noget andet, der ville ende med at koste mig flere penge. Men som udgangspunkt, så er jeg i hvert fald tilfreds med de scans, jeg får fra den scanner. Jeg synes bare, vi skal hoppe direkte ind i det og kigge lidt på mit workflow, så I får lige lov at se min computerskærm, i stedet for at sidde og kigge på mig, mens jeg fortæller. Jeg har åbnet Lightroom her, klar til at importere min scan. Jeg åbner Epson Scan 2, som jeg kan køre på min computer, fordi jeg kører Catalina eller et nyere system på min MacBook. Jeg er en lille smule i tvivl om Epson Scan 2 er kommet ud til flere systemer end lige MacBook. Ellers så er den normale Epson Scan også ganske fin at scanne med. Men jeg bruger jo som sagt toren her. Der var lige nogle ældre scan, som vi godt kan lukke ned for her. Ja. Godt. Når man bruger Epson Scan 2 her, så er der nogle vigtige indstillinger i forhold til at skulle bruge Negative Lab Pro også, som konverterer ens farvenegativer til positiver. Det er ikke sværere end alligevel, at man siger en scannerindstilling, foto, så siger den fototilstand herover. Nedenunder her, hovedindstillinger. Jeg piller faktisk ikke ved de avancerede indstillinger i selve Epson Scan. Der bruger jeg Negative Lab Pro til at lave nogle justeringer. Jeg siger transparent enhed, og hernede siger jeg negativ. Her hvor den siger negativ farvefilm, der sætter jeg den til positiv farvefilm, for selve den konvertering, vi laver af negativet, som sagt, det bliver i Negative Lab Pro pluginet, der er til Lightroom. 24-bit farve plejer jeg at sætte til 48-bit. Opløsning smider jeg den altid et sted imellem 2400 og 3200. I dag sætter vi den bare til 2400, for at det går en lille smule hurtigere. Scannerkvalitet høj. Herunder farvestyring, der lader jeg den egentlig bare kontinuerlig automatisk eksponering. Det slår jeg fra, og ellers så lader jeg det stå. Så piller jeg faktisk ikke mere ved det. Miniatureindstillinger, det lader jeg også bare være som det er, da jeg fik scanneren. Trykker OK. Jeg scanner TIFF-filer, og her kan man vælge sit filnavn. Det gider jeg ikke gøre i dag, men jeg vil til gengæld gerne vælge en anden mappe, så jeg lynhurtigt kan navigere i det her. Åbner lige en stifinder, eller hvad det hedder, Finder på Mac. Og den må jeg ikke flytte på, men vi går der bare på skrivebordet. Og jeg har lavet en mappe, der hedder Scan Tutorial, og der siger vi, at den skal scanne til. Så siger jeg eksempel for at få en eksemplificering af eller nogle små miniatyre scan, så jeg kan se om alt ser ud som det skal.
Det tager lige et par sekunder som regel. Alright, lad os køre herfra. Herfra plejer jeg så at markere selv mine negativer her. Og jeg laver lige 2 i dagens anledning. Vi hopper ind sådan der. Og når jeg har markeret de her 2, så sørger jeg lige for, at den ved, at den skal scanne begge negativer, og ikke kun den, der har de her marcherende tissemyrer, som det hedder på godt dansk. Og hernede trykker jeg så scan. Og så går der lige et minuts tid, så har den scannet begge negativerne. Mens I venter på scannet her, så kan I jo lige hoppe ind på Noisefilms Instagram og følge med. Det vil vi sætte stor pris på. Der kommer fede billeder fra alle mulige fotografer, inklusiv os selv, både Pau og jeg, men også fra lidt forskellige andre af dem, vi møder på vores vej, og dem, vi er ude at skyde med, og nogle gange også bare nogle tilfældige nogen, der har brugt hashtagget Noisefilm. Alright. Straks så åbner den jo mine 2 negativer her, som godt nok vender på siden. Først og fremmest skal vi have dem importeret til Lightroom. Det ser sådan her ud. Jeg har markeret begge 2, og jeg trykker importer. Herfra kan jeg godt lige at vende dem rigtigt. Der kan jeg se, at jeg har fået scannet dem omvendt, så vi laver lige en hurtig flip på dem. Så der, så ser det rigtigt ud. Herfra, og nu kommer det sjove. Herfra, der bruger jeg Negative Lab Pro, som er plugin, man installerer i sit Lightroom. Og heri, der ligger der også en TIFF Scan Preparation plugin. Og det er en god idé, hvis man scanner TIFF, hvilket jeg gør, fordi jeg kun har Epson Scan. Man kunne bruge, fordi jeg kun har Epson Scan software til at scanne med, så scanner man typisk TIFF. Som det står hernede, så kan man se ViewScan og Silverfast. Hvis man havde en af de 2 stykker software til at scanne med igennem sin scanner, så kunne man have scannet dem som DNG-filer, altså RAW-filer. Men fordi jeg har scannet i TIFF, så kører jeg som regel den her TIFF Scan Preparation, som er lavet af Nate, der har lavet Negative Lab Pro. Her der sætter jeg den til Epson Scan på Mac, og så laver den selv en input gamma, som er en korrigering af ens negativer. Stack with original, det er også noget jeg typisk gør, fordi så ligger den TIFF kopi man laver med den her ekstra lille gamma input, den bliver bare lagt sammen med den originale fil. Og så trykker jeg make, og som man kan se heroppe i venstre hjørne, så forbereder den lige de 2 negativer til at kan blive konverteret igennem det der egentlig er det rigtige plugin, og det tager også lige 2 sekunder. Som sagt så er TIFF-kopien blevet stacket sammen med det originale, så jeg plejer lige at hoppe ind, sådan så jeg får dem ved siden af, hvor de så endnu en gang er blevet flippet. Men I kan se allerede her, at der er sket en kæmpe forskel i, hvordan negativet ser ud. Herfra markerer jeg det negativ, jeg vil have lavet om. Går ned i plugin Extra og Negative Lab Pro, eller bruger genvejen. Så bliver man lige velkommet af sådan en her. Nu hoppede den over til sort-hvid, fordi at det sidste jeg har scannet, det var sort-hvid. Men jeg plejer som regel at sætte den til Frontier. For mit vedkommende, så er det i hvert fald det, jeg har fundet ud af, at jeg bedst kan lide. Det er at sætte den til TIFF-scan, og så en Frontier-scanner. Så det betyder egentlig, at den prøver at emulere, hvordan de gamle Frontier-scanner de plejede at scanne. Jeg har set nogle stykker bruge Basic, og hvis man er til det, er der også Noritsu. Men Frontier for mig, den giver den der lidt mere gyldne effekt. Og for mit vedkommende, jeg synes i hvert fald, det passer langt hen ad vejen
rigtig, rigtig godt til farvenegativer. Noget helt andet er, hvis man skyder rigtig meget portræt, så synes jeg, det er at foretrække at tage den her, fordi den trækker nogle af de der gyldne og lidt mere pastelagtige farver frem. Så jeg sætter den til Frontier. Her har vi Pre-Saturation, den plejer at lade være på default, med mindre at når jeg har konverteret negativet, at jeg kan se, at jeg godt kunne bruge en lille smule ekstra farve. Så er det egentlig sådan, jeg gør. Hvis man scanner, når man vil have sine, eller hvis man scanner, så man vil have sine kanter med information, hvor der står Kodak Portra, meget populært lige for tiden, så er der en border buffer her, fordi det vigtige er, at man ikke har sine kanter med, når man konverterer, fordi så læser softwaret et eller andet ude på siden, og det er ikke gengivende for, hvordan den skal konvertere. Et eller andet teknisk, jeg har ikke helt styr på det, i hvert fald så plejer jeg at sætte den til 10%, medmindre jeg har markeret et langt større område end selve negativet. Men lige nu tænker jeg, at 10% det skal kunne gøre det med den her lille hvide kant og en lille smule sorte hernede, jeg har. Så det burde kunne gøre det. Så trykker jeg konverter negativ, og så render den lige et øjeblik, og kyler der ind i sådan en her, Negative Lab Pro. Og det her, man kan redigere igennem det stykke software her. Herfra er der nogle forskellige toner, man kan sætte. Klassisk er lineær, den er der i hvert fald rigtig mange, der bruger. Den løfter lige lidt, men ja, teknisk bliver det ikke lige det her, men jeg kan forklare mit workflow, og det er typisk lineær eller highlight soft. Når jeg tager highlight soft i det her billede til gengæld, så kan jeg se, at det mørke bliver lidt for mørkt, så der kunne jeg godt finde på bare at gå med lineær. Lineær plus gamma kunne man også nogle gange, men det bliver igen lidt for mørkt. Det vidste jeg allerede med det her negativ. Så jeg tager en lineær på tonerne, og så ser jeg, om der er noget, jeg umiddelbart gerne vil have lavet om efterfølgende. Jeg piller ikke så meget ved de her sliders her, kun hvis der er noget, der er helt galt. Her kunne jeg faktisk godt løfte det mørke en lille smule, og det her springer jeg typisk over, med mindre at jeg synes, der er nogle højlys, der er utrolig hårde, så kan jeg godt finde på at trykke blød på den. Men lige nu tager det lidt for meget farve ud. Når jeg så scanner for eksempel Portra, som jeg gør lige nu, så plejer jeg at bruge en af de her Autocolor 2.0. Det her, det var fra den første version af det stykke software, der hedder Negative Lab Pro Autocolor 1. Han har senere, Nate, der har lavet det, opdateret det med de her 3 forskellige profiler her, ud over dem, der ligger hernede, som er nogle presets. Jeg plejer at lade den stå på neutral, så kan jeg selv lave korrigering. Herfra kan jeg godt finde på at tage min mids og lige køre en lille smule op for igen bare at understrege portræt-looket. Vi se, hvad der sker, hvis man kører den helt op her. Får man meget gult med i midttonerne. Den kan jeg godt finde på lige at køre en lille smule op her. Deromkring ser meget lækkert ud for mit vedkommende. Jeg kan i hvert fald godt lide den måde, det grønne her det bliver. Og himlen er også en fin gengivelse af, hvordan jeg synes Portra plejer at se ud. Jeg kan godt tage en lille smule af lyset ud, bare lige for at få lidt tilbage. Og herfra sharpen, leave as is, det plejer jeg egentlig at gøre, eller leave as set står der. Herfra laver jeg så endnu en kopi, som bliver stakket med det foto, eller med den her TIFF-kopi, og det gør jeg af 2 årsager. Den ene er for at få filen for sig selv med de her edits, så jeg altid kan gå tilbage og lave nogle ændringer. Den anden er, at hvis man ikke laver en kopi med de her, med konverteringen, hvad skal man sige, integreret i filen, så når du kører dine sliders normalvis og laver lidt ekstra over i siden, når du er inde i Develop tab herovre, som jeg ikke kan åbne lige nu, jamen så når du kører dine sliders, så fungerer de egentlig ikke. Jo, de fungerer modsat, så hvis du skruer ned for lyset i exposure for eksempel, så skruer den op, og det gør den, fordi at den curve, der er blevet sat på igennem Negative Lab Pro, den er jo blevet modsat for at gøre det negativ, vi havde, til et positiv, så derfor bliver alle indstillinger, du ruder med, de bliver omvendte af,
hvad man normalvis ville tænke, de gjorde. Så jeg laver som regel en TIFF-kopi her, og trykker Apply. Og nu kan man se, at den lige opererer med noget heroppe, men så er den ekstra kopi, den er hernede. Og hvis jeg trykker Develop her, så kan I se, nu kan jeg prøve at illustrere, hvad der sker. Men jeg kan se her, hvis jeg skruer op for exposure nu, så gør den som forventet, den skruer op for lyset. Hvis jeg til gengæld tog den her, som ikke er kopien, jeg lige har lavet, og skruer op, så vil det blive mørkere. Og det gør det simpelthen af den årsag, at når man er herinde i Tone Curve, så er alting flippet på hovedet. Stort set omvendt af, hvad man umiddelbart vil tænke. Så derfor bliver det mørkere, når jeg skruer op for lyset her. Og igen, derfor laver jeg en kopi, så alting virker som det skal. Herfra laver jeg nogle små korrigeringer. Jeg kan finde på lige at køre en auto på den. Der er sket ikke meget på det her. Så kan jeg finde på lige at croppe en lille smule. For at få nogle af de her kanter væk. Hvis der er et eller andet super i øjenfaldene. Jeg er ikke typen, der sidder og fjerner små hår og dusts i et væk. Men hvis der er noget, der er meget markant, så kan jeg godt finde på at tage det væk. Der var en lille smule. Herover er der en lille smule, som der er meget i øjenfaldene. Den der er meget i øjenfaldene. Meget i øjenfaldene. Nu gør jeg det meget, meget hurtigt, men mere piller jeg sådan set ikke rigtig ved min skans. Jeg trykker Done og tager et ekstra lille kig på mit foto her og vurderer, om der er et eller andet, der skal pilles ved. For mit vedkommende er den en anelse for lys lige nu, så jeg plejer lige at dumpe den en lille smule, også bare for at få lidt af det blå frem igen. Og herfra vil jeg så også vurdere, om jeg synes, der var nok farve i at kunne lave mine indstillinger derefter. Den her kunne måske godt klare en lille bitte smule. Hvis jeg er helt vild, så kan jeg godt finde på lige at lave sådan en lille maske her. Og så køre en lille smule op for skyggerne. Lige det her motiv i hvert fald. Og sådan der, så tror jeg ikke, jeg vil rode meget mere med det her. Rigtig meget snak om relativt kort proces. Vi kører kun det her ikke negativ igennem. Mere gider jeg faktisk ikke. Fordi det er det samme, og det bliver en masse, hvis du vælger at købe det her plugin. Det er gratis på de første 14 billeder eller sådan noget, og derfra kan du så vælge, om du vil have det eller ej. Jeg er super glad for det, og jeg synes farverne bliver så meget bedre, end når jeg scanner direkte med Epson-scanneren og bruger deres software udelukkende. Jeg er mere end tilfreds, og jeg synes, det er alle pengene værd. Jeg kan ikke huske, hvad jeg gav, men det skal I selv tjekke. Jeg har helt sikkert et link her nede i bunden. Det var min scannerproces, mit workflow, den måde jeg arbejder på. Det kan nå at ændre sig rigtig mange gange, fordi det er helt nyt for mig. Jeg har sådan set kun scannet 4 ruller indtil videre på den her måde. Og jeg leger stadigvæk en lille smule med de her sliders, men som udgangspunkt er jeg ekstremt tilfreds med, hvordan det hele det ser ud. Negative Layer Pro, jeg kan varmt anbefale det. Gå for den og tag testversionen, se om det er noget for dig. Prøv dig frem med det, og prøv dig frem med de forskellige sliders. Jeg er mere end tilfreds. Jeg håber, I fik noget ud af det her, ellers så kan I bare smide nogle spørgsmål, så skal jeg prøve at besvare dem så godt som jeg overhovedet kan. Så er der vist ikke andet for, end bare at sige Noisefilm ude herfra. Jeg har ikke set Pau i 100 år på grund af det her corona, så det er faktisk bare mig, der er ude herfra. Så ses i den næste video.